Blokke. Ja, i dag vil vi vise, hvordan man laver sådan en afstampektør til skoletiden. Til det skal man bruge en fin kam med, sådan en spids ende, for hvis du skal lave en stilling, så er den lidt lettere. Og så en børste selvfølgelig. Og så en par elastikker. Og så her, som selvfølgelig ikke har hår nu. Og hårspray, hvis det skal være sådan bare lidt fint på den. Hvis du nu vil have, det skulle holde hele dagen. Ja. Og det første, så nu vil Ejne demonstrere. Ja, så vil jeg lige børste lidt frem her. Og så vil man kunne også bare sådan tage børsten og børste sig hele vejen for at se lidt frem, hvis du skulle se lidt finere ud. Så tager man, jeg tager bare lidt finder det ud her. Så samler du det op i en hestehæt, og jeg ved ikke, om I vil have det. Det må jo selv bestemme, om I vil have det høj eller ikke så høj igen. Og så tager du bare en stige. Og så et lille tip til, hvis det skal være lav, så har den lettere ved at ryge ud. Så hvis det er en, hvor du skulle klare det, så skal du have sådan høj. Så det skal ikke for den der stige, der tur ikke. Fordi det og det må helst ikke være sådan nogle slaskede fordi de holder bare overhovedet. Det var rigtig godt. Ja. Så den her må helst være sådan lidt tyk elastik, i stedet for sådan noget slasket noget billigt bras og lort. Så kan du høre din på. Så det kunne for eksempel være sådan en her. Ja. Nu tager sådan vi en hovedelastikker. Ja. Okay. Og så skal du bruge sådan en tyk elastik, og så en tynd elastik. Det er noget, du skal bruge, ja. Og så bliver det bare lidt rundt, det her. Og så samler du det bare op i hestehalen. Det varmt. Det er noget på, hvad du kan gøre. Og så tager du det på en elastik. Så strammer du. Så man har sat den op i en hestehæk, så må den meget gerne være høj. Og så deler du bare i 2 dele her. Og så snor du faktisk bare rundt sådan. Og så, nej. Jo, og så når du snor rundt, så stikker den også elastikken sådan. Og så tager du den og tønder elastik og putter rundt om. Og det er, nu fik vi en lille par for elastik igen. Det var ikke Det går ikke særlig godt, det her. Det er nogle lorte elastikker, der er noget. Det er ikke særlig godt. Så du skal finde nogle ordentlige elastikker og afprøve dem, inden I gør det. Jeg må meget gerne bruge nogle bedre elastikker. Ja, men vi bruger de elastikker. Det er virkelig rart. Nej. Nå, mig. Mig. Lige der. Ja, lige der. Det er lige her, jeg holder. Jeg er stadig sådan noget. Siger bare. Og tænker sådan lidt af den side. Du holder stadig? Ja, det er lige det, godt. Og det er bedst, hvis der er flere til at lave det. Selvfølgelig, hvis man bedst kan lide at lave det selv, eller bliver dygtig til det, så kan man godt. Men i starten så er det nok bedst at få det til at hjælpe. Og det holder meget bedre, hvis det er, at du tager den her 2 hårnål, og så du sætter kryds over det, fordi så holder det meget bedre. Så sætter det nemlig kød. Og så godt sammen. Og så rundt om, hvis der nu sidder sådan nogle små totter eller et eller andet, så tager du lige ret op på det. Eller sådan noget. Og så har du en fin kant. Kan du se der? Rundt der. Så er det en rigtig fin kant der. Smider du en top der igen. Det går rigtig godt for os. Ja.
må jeg sige. Men det er også lidt svært at sætte håret op, hvis man har etagehår. Og så her til sidst, så kan du vel altid bruge Det hårlagt. og så skal man altid huske at lukke øjnene, eller sådan holde for øjnene eller et eller andet. Så man ikke får det i øjnene eller noget. Så, den er så sprøjter du bare lidt der. Så, ellers sådan meget fint. Og den her hårspray, den er fra Extra. Men man kan selvfølgelig også godt købe nogle dyre. Ja, men det var bare lige til 13 kroner eller sådan noget andet der. Så det er en billig basfond hårlagt. Og så kunne du jo ellers bare for eksempel tage sådan en blomsthage, hvis du nu vil. Ja, og så lige Eller- sætte den i. For at give det lidt... Eller du kunne også bare tage et hårbånd i eller et eller andet. Bare lige for at gøre det lidt ekstra. Ja. Men det var lige alt for den her gang. Og jeg håber, at du bruger det til noget. Ja, Så vil det være meget fint. Så vi ses næste gang. Hej!